sandwich-brød, der skal ske. Så I er på ingen måde bagud. Okay? Ja, godt. Inden til monitorprøverne, så kom vi ind, og vi skulle synge, og eller starten fik vi lige nogle ting i ørerne, og fik en mikrofon, og så fik jeg lige, hvordan det fungerede. Og så Sofie, hun hjalp sig med nogle nye trin. Jeg kigger, og så skal jeg nok sige bagefter, hvis der er noget af det, hvor jeg tænker, ej, det her det kunne være meget sejt lige at gøre anderledes. For jeg skal fortælle jer, nu har vi nemlig fundet ud af, hvordan scenen den skal være. Ja, og scenen den kommer til at være sådan en scene selvfølgelig, men så kommer det til at være det der hedder catwalk. Så I kan gå ud af. Så det skal vi også se i dag, hvornår det kunne være oplagt. Og måske kunne gøre det på et tidspunkt. Ja. Det kunne da være fedt. Det er da fedt, I har fået bane på. Ja. Jeg havde de der høreting i ørerne, så er sådan lidt anderledes at høre sig sådan, i stedet for bare at høre det fra en højttaler. Du gjorde det her. Så skal det være. Altså man skal vide, at der var ikke nogen fejl, for jeg var i tvivl om det var dig, der kom til at gøre det, eller hvad? Der var man lidt i tvivl, ikke? Ja. Du kører rundt i mit hoved, som et udslæsspil. Det var meget fedt, at hun gad at lære noget sådan nogle nye trin, og så var det lidt pinligt i starten at skulle stå, fordi jeg kunne ikke rigtig finde ud af det. Men så bagefter, så blev det godt.